Sebastian, det er jo sgu gået okay for C5 her i opstarten, efter nederlaget til boarding, men så får jeg alligevel aflyst en kamp lidt i 11. time mod Hammer, om lidt træls, når man havde holdet. Ja, det er sgu træls lige at få den aflyst der halv 8 dagen forinden, men det er, hvad det er. Men vi kan jo selvfølgelig godt bruge alle de kampe, som vi overhovedet kan få, for at blive endnu mere skarpt til sæsonstart. I starter ikke helt sæsonen endnu, I har nogle træningskampe endnu, og I lægger ud på fredag kl. 19. Ja. Hjemmebane, så vidt jeg husker, mod fodbold Herning. Lige præcis. Hvad bliver det for et opgør? Det bliver et spændende opgør. Lokalt igen, som vi godt kan lide det. Så god tænding på. Det skal der til. Det må også være dejligt at se 30 mand til træning tirsdag aften her. Helt bestemt. Frem mod sådan en træningskamp. Også at vi har fået tilgang af så mange nye. Det er en fornøjelse. Og det er jo, som siger, god kvalitet, vi kan få på træningen nu i hvert fald. Så vi kan blive finpudset helt til sæsonstart. Mm. Hvad betyder det der med, at I kan... Ja, I kan både kan lave noget sammen, men I kan også dele lidt op niveaumæssigt hernede i C-truppen. Hvad betyder det? Jamen, det betyder da enormt meget. Altså, man får opvarmning med det sociale aspekt på tværs af de to hold, når vi ligger og veksler lidt mellem, hvem der skal op og ned. Så det er super vigtigt. Også at vi så kan dele op, så man ligesom kan få det tilpasset i forhold til, hvad skal man sige, niveauet på de forskellige steder. Hvad skal jeres gutter lave i aften? De skal have lidt taktisk opspil, så vi bliver lidt klogere på banen. Ja. God kamp og god træning. Tak.